og velkommen til Blomsterdia. Jeg har været inde og grave dybt inde i min skab, og jeg har fundet nogle af mormors gamle kopper. Og dem har jeg sat på min bakke, som er en gammel træfad. Eller gammel og gammel, det ved jeg faktisk ikke, men det er en, jeg har købt. Den ser i hvert fald lidt gammel ud. Og jeg synes, den passer godt i farven til kopperne. Og så passer den godt i mit køkken, hvor jeg har et stort bord, og der kan den lige stå. Den kan selvfølgelig laves på en mindre fad, eller man kan sætte kopperne i rækker, alt efter hvad man skal bruge det til. Men vær kreativ og prøv at se, om du kan finde noget inde i dine gemmer. Det er det hele handler om. Så kan man lave mange forskellige blomster. Men i mine kopper har jeg altså været ude i dag og købe en rose, fordi jeg synes, at koppen må godt, det kræver en stor rose for, at det ligesom bliver til en dekoration. Og det har jeg gjort i dag, og jeg har købt de her tre fine roser. Og dem tager jeg lige og snitter, og når de nu er købt, så må vi hellere behandle dem ordentligt. Så de skal have et godt skråsnit, så de har alle forudsætninger for at suge vand. Så tager jeg lige og hælder lidt vand i min kop. Det gør jeg lige alle tre. Og så sætter jeg simpelthen bare rosen ned. Hjælper den lige lidt, så den står flot. Se, den trænger til lidt vand i. Og det gør jeg også ved de andre. Simpelthen fylder min kopper op. Man kan godt have det lidt skidt, når man køber sådan en flot, langstilket rose, og så kun skal bruge hovedet. Men hvis man tænker på, at rosen holder sig faktisk meget længere, når den er klippet ned, for den skal ikke suge vand så langt, så er det altid dejligt, for den står meget længere. Så tænk på det, når du klipper den af. Jeg placerer lige den sidste, eller nummer to deri, og så tager jeg lige den sidste og putter i også. I de to kopper, der står på underkopperne, der har jeg valgt lige at putte lidt fyrfadslys i, og dem tænder jeg. Og med mormors hjælp, så har du faktisk nogle rigtig fine kopper. God fornøjelse.